Okay, take nummer 1 million eller sådan noget. Mit GoPro det bliver ved med at slukke. Jeg skal ud og mødes med Morten Brøndum. Vi skal ud og flyve, hygge, træne lidt og teste lidt og have en god dag, forhåbentlig. Vejret er ikke rigtig med os i dag. Det er lidt gråt, og der har været gråt og sådan noget, men jeg håber på, der hvor vi kører hen, at det er bedre. Det er hovedsageligt freestyle, vi skal opleve i dag. Jeg tror, i dag vil nok være en dag, hvor vi vil prøve, fordi der har mig og Morten faktisk snakket om mange gange. Vi vil jo rigtig godt tænke os at prøve at strukturere vores flyvning lidt, i stedet for at man bare tager ud, og så flyver man bare 1 million batterier af. Og det får man bare ikke rigtig noget ud af. Så jeg tror, vi vil prøve, når vi kommer ud, og så snakke lidt om, hvad er det, vi godt kunne tænke os. Måske at lære eller gøre bedre eller bare træne eller øve i et eller andet. I hvert fald sådan, at der er en idé med det, vi går og laver, frem for at vi bare ligger og fyrer den af frem og tilbage og smadrer vores udstyr. Så jeg tror, at jeg vil slukke kameraet nu og så håbe på, at det gider optage igen, når vi skal til at flyve. Og så vender jeg tilbage, når vi har noget nyt at berette om i dag, så I også lige kan se de spots, vi skal flyve. Og ikke mindst, hvordan vejret det kommer til at blive, fordi lige nu, der har jeg våde ruder, og det hele er vådt. Så vi ses senere. Okay, vi er ankommet. Morten Brøndum er med os. Han skulle lige ned og besøge i skoven, hvor han opdagede noget, som vi skal tage højde for, når vi flyver her. Ja, så har du 2 ting, du skal tage højde for. Ja. Jeg kan godt finde den, så laver noget fra luft ud. Svævebane. Jeg ved ikke engang, om man kan se den på kameraet her. Den går deroppe fra. Og hele vejen dernede. Den kommer vi overhovedet ikke til at se. Nej. Så hvis I ser et styr her i midten inde i det her, så ved I hvorfor. Ja. Hallo. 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 Godt. Jamen, det er så her, vi skal ødelægge resten af vores latterlige udstyr. Godt. Vi rigger op og går i gang med at flyve. Så får I lige noget flight footage. We'll be right back.
Det lyder som om du styrtede, Morten. Nej, jeg var bare lige inde og tabbe. Okay, planen om at og øve os i nogle bestemte ting er ikke gået så godt. Jo. Men vi har det faktisk rigtig sjovt. Vi flyver op. Jeg øver mig i Kornum style. Jeg diver lige noget luft. Nå! Ja. Men jeg tror faktisk, at vi har noget okay video herude fra. Det er meget fedt sted. Kendt sådan aften lige kommet. Ja! Så nu skal vi flyve noget mere, så vender vi tilbage. Det er faktisk, vi har lige opdaget, at det er rigtig smart at tænde sin radio, hvis man skal, hvis man skal pit-tune. Nemlig, profiles. Jo tak. Ned i pit. Jamen nu ved vi ikke, om han har alt det der RPI på. Nej, men du kan bare tage computeren også. Det må du gerne. Vi tager den over til computeren. Vi skal lige have tunet i den her Mi med Typhoon 32 og en, er det en F7'er du har på? Yes. Og så Brother Hobbies. Brother Hobbies. Og en måned gammel Johnny Pops. Ja, ja, en måned gammel. Ja, de er ikke så durable. Damn it!
Kort Eli. Ja, kort Eli. Se. Jamen, jeg gider ikke snakke, John. Jeg gider der var ikke noget, der var slået til. Kan vi lige komme ind? Hvis vi så lige... Det er ikke træls, det her. Hvad version er det? Ah, 353. 353! 100! 100, ja. 100, nå, vi opdagede lige, at Kenneth han fløj nærmest stock pits. Og der er Morten Brøndum, han har rodet en del med pit-tuning her på vores myrammer, sammen med de andre faktisk. Så vi har sådan en base-tune, vi går ud fra, og så ændrer det så lidt alt efter, hvad for en motor man bruger, og hvor tungt den er bygget, og hvordan den er bygget. Så det er egentlig de ting, der varierer. Og så naturligvis, hvilken propel, der bliver brugt. Så det hjælper vi lige Kenneth med, og så får vi lige en... flyvesession fra Kenneth også, tror jeg. Ja. Så må Kenneth i gang med at have GoPro på sin drone. Cirka 20 pakker, og jeg tror Morten han fløj mere end jeg gør, så Morten han har virkelig fået fløjet meget, så det er fedt. Og jeg tror også, at Morten var den, der kom hjem med mest god video for i dag. I hvert fald efter min mening. Så nu må vi se. Jeg har fløjet med mit Hero 6 hele dagen. Det er min Hero 7, jeg sidder og optager på nu. Når vi er ude nogle steder der, så bruger jeg gerne mit Hero 6 eller mit Session, fordi at man får bare det fedeste video, hvis man tør at give sig fuldt ud. Og det der Hero 7, det er jeg stadigvæk rigtig glad for. Og vil gerne bruge det til de der rigtig gode skud. Så det
det hele i dag fra min side optaget på Hero 6. Og uden stabilisering. Jeg har forsøgt at flyve uden stabilisering for at se, om det er så slemt som det er. Selvfølgelig så flyver jeg. Jeg har været inde i nogle træer, jeg har været inde i alt muligt i dag. Så der vil nok være noget af det, der er lidt rystet, fordi at jeg har propeller, der er fuldstændig bøjet ud af proportioner og helt skæv. Men sådan er det jo. Som jeg snakkede om på vej herud, så havde jeg, så mig og Morten, og snakket om det der med at have en plan, når vi tager ud og flyver. Og det lykkedes også rigtig godt, indtil vi kommer i gang. Fordi det bliver meget sådan til at starte med, så flyver vi bare rundt, og hvis man skal lige se området, og så begynder man at flyve lidt våget og sådan noget. Men det lykkedes faktisk til sidst med, at vi begyndte at kigge lidt med, når vi hver især fløj, og så prøvede at skulle lave de samme tricks, og så gør det sværere og sværere. Og det lykkedes, og det er altid sådan, at jeg har det i hvert fald sådan, der går hurtigt konkurrence i det her. Og det er der, hvor det bliver sjovt, det er, når man begynder at udfordre sig hinanden, og begynder at prikke det til de andre svagheder og sådan noget. Det synes jeg er fedt. Så det gik rigtig fint. Nu må I jo se noget. Nu må I se noget. Det her, det er slutningen af videoen, så I har jo set det flyvning, der er. Så det er rigtig godt. Min agenda for resten af dagen, det er, at jeg skal hjem og lige arbejde lidt, og så skal jeg lige hjem og i gang med at gøre klar til race på lørdag og søndag. Lørdag er jo der, hvor vi mødes, hvor piloterne kan komme og mødes, vi kommer og flyve, og vi kan have noget godt samvær, få en bid mad sammen og have det hyggeligt. Fredag er det mere for os, som skal gøre klar til løbet. Vi håber jo sådan på, at der er nogen, der vil komme og hjælpe os, fordi der er faktisk ret meget, der skal gøres, inden vi er helt klar. Og noget af det kan selvfølgelig også godt gøres lørdag. Så det, vi tager det. Og det skal nok gå det hele. Så vi skal have noget festtelt op, så vi kan komme i tørvejr, hvis der skulle komme lidt regn. Plus at hvis det blæser, så er det altså rigtig rart at kunne stille sig derinde. En anden ting er også, at butikken kommer højst sandsynligt til at være derinde, og så kommer jeg til at sidde med livestreaming-delen derinde, hvis vi får det til at lykkes. Livestreaming vil jeg rigtig gerne have med, for at dem, som ikke har mulighed for at komme, vi håber selvfølgelig, at alle dem, som vil og kan og har mulighed, de kommer forbi og ser det live på pladsen. Der kommer også til at være monitor, så I kan se det, der bliver sendt live og sådan noget, men det er en fed oplevelse at være der, og komme ud og prøve at lege med noget af udstyret også, se på det og have en snak med nogle af piloterne. Langt de fleste piloter er meget åbne og vil rigtig gerne snakke og vil rigtig gerne interagere med andre folk, specielt nye i hobbyen. Så I skal ikke være bange for at komme. Kom endelig ud og se hej og se det og være med. Lige nu der er der, jeg mener det er 26 eller 27 tilmeldte, så vi bliver faktisk ret mange. Og det bliver ret stramt med tidstagning og alt det der, så det kommer til at blive rigtig fedt. Det håber vi i hvert fald. Så det er planen. Jeg har tidstagning, og jeg har hele DVR-systemet derhjemme, og vi bruger mine kameraer ude fra min mandehule, dem vi plejer at sidde og livestream på over ved Dronist. Der tager vi det med, og forhåbentlig kommer det til at stå og køre livestream. Så lørdag, der er der altså mulighed for, at jeg pilot, og I kan komme ned, flyve på pladsen, stille noget bane op. Den er lukket for anden flyvning, så det er os, der har det hele. Tag nogle gates med, hvis I vil træne. Så tag nogle gates med, så I kan lave en bane. Og der kunne man jo sagtens, altså, at I kan deles lidt om det. Jeg ved, at der kommer en rimelig god portion mennesker ned lørdag også og flyver. Så det bliver rigtig fedt. Så ja, kig med. Der er mulighed for overnatning. I kan tage et telt med, I kan tage en campingvogn med, og der er også mulighed for klubhuset. Jeg tror nok, klubhuset er ved at være fyldt op. Det har jeg lidt en idé om, det er ved at være. Der kommer nogen fra København og Fyn og sådan noget, garanteret også, som gerne vil have mulighed for overnat. Så, det er planen, og samtidig også afslutningen på denne her vlog. Tak fordi I kiggede med, og tak for jer, der kiggede med så længe. Så vi ses på lørdag og søndag, og måske en runde af jer også fredag. Hold op!